Hej. Claus. Velbekomme. Ja. Jeg vil gerne prøve en tur. Ja. Hvad er en speciel model, I har tænkt på? Hvad med vores A3 Sportback Attraction-model her? Kører hele 25,6 på literen. Mm. 105 heste, 382.000. Der er også AS4'en. Ja. Lige den model koster 1,9 millioner, ikke? Ja, det er det. Ja. Der 0-100 på 4,2 sekunder. 4,2. Tror du, at vi kunne få lov til at prøve en tur? Ja, altså, jeg har lige en, der står og venter her på... Men det kan være, at I kan køre en tur sammen. Hvis du lige giver en underskrift dernede, så... Ved fyren, ja. Ja, det er netop. Så. Perfekt. Det var det hele. Det var det hele. Tak. En god tur. Tak. Nå, drenge. Skal vi se, hvad den kan? Åh, det var tæt på, det der, mand. Den er heller ikke så langt. Den er svær at ramme. Nej, men det var da min finger, du ramte. Det er den her, ramte du. Ja, da. Fuck ham der. Spytter benzin ud af kæften. Kender en af dem? Kommer ikke derfra, hvor man er lige ved at næsten. Kom hjem til mig, skal du se, hvor skældt ham og blæsten. Jernbanen til fjesten, den der lukker festen. Krig og mentalitet, det bliver slæbt ud på sletten. Samurai, den rette forsvinder gennem blæsten. Endnu en Dubai, du bliver ikke videreført i slægten. Kaptajn, den sidste gulddreng fra det vilde vesten. Undskyld, kunne jeg bede dig om at køre ordentligt? Hold nu kæft, er det dig eller ham, der kører? Hvor jeg har bestilt en køretrøjende bil! Skalper dig som en indfødt på hesteryg. Hovedløs hestemand, du ser ikke min næste ryg. Så bang og blej, du lægger en dej i din underdreng. Bare lad være for træl, din kule. Du er stop! Fuld tank, køber lige så stærkt som jeg kører. Kører instinktet, hey. Bliver møger. Fuld tank, smag på mit udstødningsrør. Du ved, jeg aldrig løber tør. Fuld tank, syg på mit udstødningsrør. Du ved, jeg aldrig løber tør. Det går stærkt ud på striden. Snakker hvor vi fra, jeg kommer.